Overskriften lyder således: Bestem koordinaterne til D og E. D og E er de yderste punkter i opgavearket. Det er det første og det sidste toppunkt. Man bruger allerførst toppunktsformlen, som lyder således. Toppunktet er lige med parentes minus b'ene over 2a, som på venstre side, og på højre siden er minus d over 4 i a'ene, parentes slut, hvor man dividerer d med b i anden minus 4 gange a gange c. Man dividerer derfor diskriminanten med hypotenusen. Man arbejder først med den første del af funktionen, som lyder således: parentes start minus 2,1 over 2 gange parentes start minus 0,21 parentes slut på venstre side, og på højre siden er minus 2 parentes start 2,1 i anden minus 4 gange parentes start minus 0,21 parentes slut gange 18 parentes slut over 4 gange parentes start minus 0,21 parentes slut, og parentes rundt det hele, det giver så parentes start 5 og 23,25. Det er så svaret på første opgave. Vi beregner nu den anden opgave, som er y er lige med 0,212 x i anden minus 7,47x plus 77. Og det gør man ved at sige parentes start 7,47 over 2 gange 0,212 på venstre side. På højre siden er det minus parentes start minus 7,47 parentes slut i anden minus 4 gange 0,212 gange 77 parentes slut over 4 gange 0,212 parentes slut. Og det bliver så 17,62 og 11,20. Det vil sige, at resultatet til D er 5 og 23,25, og E er 17,62 og 11,20. Man kan også løse det her i GeoGebra, og det vil give nok det samme, så jeg vurderer, at det er et fint resultat. Nu er vi kommet til opgave E. Overskriften her er bestemt den korteste afstand fra kameraet til mållinjen. Og her skulle du gerne vække nogle tanker omkring, hvilken form man skulle bruge, som for eksempel den fra punkt til linje. Og den forskrift kan du så se øverst oppe uden for sæt, hvor at man så kan bruge den til at finde det resultat, man nu skal bruge. Herefter kan man jo så sætte sine funktioner ind, og man kan så få WordMath til at regne ud, eller man kan bruge sin lommeregner. Det er nok bedst med WordMath. Og så kan man så se, at resultatet ud fra det her bliver 2,138325. Så hvis man runder lidt op, så bliver det altså 2,14. Og det er så afslutningen på opgave E. Og nu er vi kommet til opgave H, og overskriften lyder således: beregn vinkel A i trekanten ABD samt arealet af trekanten. Så går der sikkert nogle tanker rundt omkring, hvad man kan bruge, men ved at kigge på trekanten kan man jo sige, hvad kender jeg, og hvad kender jeg ikke. Og så kan man så finde frem til, hvad man kan bruge, og hvad man ikke kan bruge. Vi kender hypotenusen, som er 10, og vi kender den hoslæggende katete, som er 8. Vi kender den modstående katete, som er 5. Og vi kender en vinkel, vinkel A, som er 5. Vi kender også siden C og D, som også er 5. Det er den samme længde. Man kan nu se, at man kan bruge cosinus-relationen til at regne ud resultatet vinkel A i A, B og D.
Man bruger så den her formel, som hedder cosinus til vinkel A, er lige med b i anden plus d i anden, lige med an over a, 2 gange b gange d. Herefter indsætter man jo så bare sine værdier, så det bliver til cosinus til a er lige med 8 i anden plus 10 i anden minus 5 i anden over 2 gange 8 gange 10. Og man kan jo så se, at resultatet bliver 20,686. Så resultatet er vinkel A er 20,686. Man kan også godt regne det ud af GeoGebra, og det vil være lige så rigtigt. Så jeg vurderer også, at dette resultat kan godt benyttes og er troværdigt. Dette screencast er så lavet af mig, Louise Nyborg Rosenbæk fra 2B. Bye bye.